Dette er ABC Morgen med Jørgen og Kim. Godmorgen, Katrine. Godmorgen. Går det godt? Det går fint. Det okay. Går rigtig godt den dag. Ja, fordi man blev sådan lidt bekymret her for et par dage siden, hvor man kunne læse, at stort set næsten alle finalisterne af X-Factor, de var syge på den ene eller den anden måde. Det har jeg fuldstændig ret i. Jeg har faktisk også haft mistet stemmen. Fuldstændig, eller hvad? Man har simpelthen levet af te med ingefær og honning, og jeg ved ikke hvad. Så nu går det fremad. Ja, er du helt ovenpå igen så? Ikke helt, men det er i aften. Det er godt at høre. Du har selv udtalt noget med, at du har fået at vide, at det kan være på grund af pres og stress og så videre. Ja, jeg havde i hvert fald en sanglæsning til mig, at jeg skulle have mund. Ja. Og så skulle jeg bare tænke sangen igennem i hovedet og ikke synge og ikke øve mig, for jeg kunne den sagtens, for det var ikke det, der var problemet. Så jeg skulle pleje min stemme. Giv mig lige et lille indblik i, hvordan er det at være en af de 9 finalister? Fordi nu vi snakker stress, og I øver meget og sådan noget. Hvordan foregår din hverdag lige i øjeblikket? Jamen, jeg laver faktisk noget fra morgen til aften. Altså, vi kører på med prøver, og vi har stylister, og vi skal prøve en masse tøj, og vi skal selvfølgelig også indspille nogle af de sange, som vi skal synge i live shows. Så det kører bare derudad. Man lever sådan lidt i en boble, ikke? Altså, man ved ikke rigtig, om nat eller dag, så det kører bare derudad. Det er super. Ja, men det er spændende, at man deler i hvert fald. Jamen, det kan jeg godt forstå, men det er jo en helt ny verden at komme ind i. Og hvad kan man sige? Altså, du skal jo også ligesom vende dig til det, at du er havnet i mediernes søgelys og så videre og så videre. Hvad havde dine forestillinger været, inden at du kastede dig ud i X-Factor? Altså, jeg tror, at man forestiller sig noget, men når man står i det, så er det bare noget helt andet, end man havde forestillet sig. Ja. Nu havde vi pressemøde i tirsdags, og det var vildt så mange journalister, der var. Altså, og de var bare sultne efter at få noget, og det var egentlig meget fedt. Altså, jeg tror egentlig bare, man skal nyde, mens man står i det. Så kan du godt, at man bliver træt af det på et tidspunkt. Det må man jo tage til den tid. Så jeg tager det, som det kommer. Jamen, du må jo også lide lidt afsavn, fordi jeg ved, du har 2 små drenge, der er derhjemme. Altså, jeg savner min familie forfærdeligt. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og jeg ville også ønske, at de kunne være her sammen med mig. Men jeg pendlede lidt frem og tilbage så meget som muligt. Og så kommer de jo og ser det i aften. Ja, selvfølgelig. Det manglede jo bare. Glæder de sig? Det gør de helt sikkert. Ja. Jeg er spændt. Sikker på, at mor går videre, selvfølgelig. Selvfølgelig er de det. Jeg ved, at du skal synge Oland med White Nights. Ja. Det er jo sådan et af mine personlige yndlingsnumre her fra det seneste års tid. Skønt nummer. Har du selv haft nogen indflydelse på, hvad Godfather han valgte af sange? Altså, både om, vil jeg sige. Altså, faktisk så var det et nummer, han har valgt til mig. Jeg skulle sende ham nogle forslag til, hvad han ville synge. Okay. Og så ville han sende nogen tilbage, og så valgte han sådan set. Det var et af de 3, han sendte tilbage til mig. Og så tænkte jeg sådan, at er det mig? Eller jeg var sådan lidt i tvivl om det. Men så prøvede jeg at indspille det i hans studie. Og så lød det bare vildt godt. Okay. Og så var der bare ingen tvivl om, at det skulle være det. Så det er faktisk ham, der har valgt det til mig, men vi er selvfølgelig blevet enige om det sammen. Men jeg er super glad for det. Nu må du, det må du jo nok selvfølgelig ikke sige noget om, men vi kan jo så gå og vente lidt spændt på, hvordan arrangementet det bliver. Om det bliver tro mod Oland, eller om det bliver Katrines helt egen version, eller hvordan det bliver. Det er tophemmeligt. Så skal I bare se med i aften, jo? Jo, selvfølgelig skal man se med i aften. Og så skal vi jo selvfølgelig hæbe på dig også, Katrine, fordi jeg ved, du har en Facebook-side også. Det har jeg. Som man kan gå ind på og gå ind og trykke synes godt om derinde. Lige præcis. Og så skal I huske at bede alle om at downloade den gratis app på DR's hjemmeside. Så kan man stemme dobbelt. Så kan man både sende en sms, og man kan stemme på mig derinde. Er det rigtigt? Ja, og det ville jo være super. Ja, det. Jeg går da lige ind det samme. Ja, den skal du få downloadet, eller så hedder den KA-1212. Det er noteret med det samme. Det er bare med at stemme løs. KA til 12.12, og husk, det koster noget med 1 krone plus almindelig takst, tror jeg, det er. Ja, det ved jeg ikke helt. Stem løs. Men du er spændt forud for i aften? Det er jeg helt vildt. Jamen, jeg glæder mig. Det er så fedt at stå på den scene. Jamen, det kan jeg godt forstå. Jeg glæder mig også til at se, hvad vi skal opleve i aften. Og ja. Vi vil bare sige held og lykke, Katrine. Jo, og så håber jeg, at vi kan få lov til at følge dig de kommende mange par uger, indtil det går løs i Jyske Bank-boksen. Det håber jeg også, jeg får lov til. Tak fordi, at du havde tid til at snakke med os, Katrine. Det var så lidt.